Ej, hvad det hedder. Hej. Jeg skulle jo at tage, hvad det hedder, den der spørgsmålsvideo. Undskyld kvaliteten af min stemme og alt det der shit. Og mit hår, alt. Men jeg orkede altså ikke lige at glatte det. Ja. Jeg skal lige ind på spørgsmålet. Det er min video, og ja. Nu. Gå ind på den. Første spørgsmål. Har du en pæn mor? Ja, hun er meget pæn. Altså, det er så kun fordi jeg ligner hende. Ej, jeg har en krølle der. Ej, Næste spørgsmål er fra Helene. Hvad synes du om mig? Jeg synes, du er en virkelig